Hobro træneren tror fuldt og fast på, at holdet kan vinde på udebane mod Brøndby og dermed nå en plads i top 6. Hvis resultatet i Lyngby flasker sig, der venter Hobro en svær opgave i grundspillet sidste spilrunde, når nordjyderne skal en tur til Brøndby. Det skræmmer dog ikke cheftræner Thomas Thomasberg, der er fortrøstningsfuld inden kampen på Vestegnen. Ja, det er jo interessant, for der står jo rigtig meget på spil. Vi kan blive alt fra NR 5 til NR i efterkampen, så er det i sig selv rigtig spændende. Vi tror på, at vi kan få noget med det overfra, men vi skal selvfølgelig have rigtig mange ting til at fungere både defensivt og offensivt. Vi skal have en rigtig god dag, og Brøndby skal måske ikke ramme deres topniveau, fordi de har været fantastisk kørende, men vi går derover med en tro på, at vi kan lave overraskelsen, siger han til klubbens hjemmeside. Udover en sejr i Brøndby skal Hobro også håbe på, at Horsens ikke vinder i Lyngby, for at det kan blive til en plads i mesterskabsspillet for Thomas Thomasbergs tropper. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang.